Noget af det mærkeligste, der er sket i år, det er, at der er kommet sådan en bølge af post-Sovjetunionen-mode. Hvis man forestiller sig, hvordan en sådan en gymnast i Olympiaden 1984 gik klædt, så er det cirka sådan. Den har jeg ikke lige helt forstået endnu. Måske næste år. Så kom kønnene til forhandling for alvor i 2015. OL-ikonet Bruce Jenner, som sprang ud som kvinde på forsiden af verdens største sådan, popkulturmagasin. På en eller anden måde er det en udvikling, der har været i gang i kulturen i mange år, nærmest siden 90'erne, men i år der kom den sådan virkelig stærkt udtryk, og modverdenen tog den virkelig til sig. Ej, der var ikke nogen sjove ting. Karseklippen var den eneste frisyr, man kunne komme afsted med, hvis man var noget inden for fashion. Jeg synes, at i år der var det mest markante helt klart Gita Nørby, da hun havde Nicolas Nybro kjole på til hofballet. Jeg synes, det er en kæmpe trøst, at en dame i så flot en alder kan forarve hele den danske presse. Og når vi har mistet så store avantgardister som Ivan Grundahl, så er det bare en trøst at vide, at Nicolas Nybro han er her, og at Gita hun går ind. Så hatten af for Gita.